Hvis du er medlem af FDM, har du mulighed for at finansiere dit bilkøb med et FDM-billån. Et FDM-billån det optages gennem Lån og Sparbank, og det er også dem, som står for kreditvurderingen af den enkelte kunde. Du kan ansøge om FDM-billån døgnet rundt. Du får en kvittering for din ansøgning med det samme. Bagefter så får du en mail, hvor der står, hvilke dokumenter du skal sende til banken for at blive endelig godkendt. Man skal bruge sit medlemsnummer, så skal man kunne dokumentere, hvem man er. Man skal fremsende sin seneste årsopgørelse, og er der flere låntagere, så skal alle parter fremsende seneste årsopgørelse. Og så skal man fremsende bilens pris inklusiv ekstraudstyr. Banken skal bruge de oplysninger til at kunne foretage den endelige kreditvurdering af dig som person. Man skal lægge 20% i udbetaling i forbindelse med finansiering af bilen. For at optage et FDM-billån kræver det, at bilen er kaskoforsikret. Hvis du ikke ved, hvilken bil du vil købe, kan du stadig blive kreditvurderet til et lånebevis. Lånebeviset bruges netop til, når man ikke ved, hvilken bil man gerne vil have. Man bliver kreditvurderet på lige fod med, hvis du skulle købe bilen, men så får du til gengæld lånebevis, som gælder i 6 måneder. Og inden for de 6 måneder, der kan man gå ud og finde en bil, som opfylder kriterierne i lånebeviset. Når alle dokumenter er på plads, bliver lånet endelig godkendt. Og det gælder uanset, om du søger om et billån eller et lånebevis. Jamen i FDM forsøger vi at skabe så gode vilkår for vores medlemmer som muligt. Og i den sammenhæng er FDM billån specielt, fordi der stilles ikke krav om yderligere bankforretninger i Lån og Sparbank. Man kan simpelthen tegne billånet som enkelt produkt. FDM billån forudsætter medlemskab af FDM. Og hvis du melder dig ud, ændres vilkårene også. Hvis man melder sig ud af FDM, så ændres vilkårene for ens billån. Så i stedet for, at man får en medlemsrente på sit billån, så betyder det, at man får bankens almindelige billånsrente på sit billån fremadrettet. Og hvis du har tegnet et FDM-billån, har du flere muligheder for at betale det tilbage. Når du får udbetalt dit FDM-billån, så afvikles det løbende hver måned, men du har mulighed for at lave ekstraordinære afbetalinger, eller du har mulighed for at indfri det før tid uden omkostninger. Se mere om FDM-billån på vores hjemmeside.